Så er en kvart over syv. Tænk på lige at cykle en tur til Brugsen og Lidl lige hurtigt efter. Lille hyggepose slik og cola. Så er lige en opdatering på det her åndssvagt airline sim. Jeg lægger ser en film om de der kristne fanatikere i USA, som støtter Israel blindt. Læg op Danmarks Radio her. Så var det bare en time og 40 minutter. Tager en pause nu, den her. Jeg venter på dommedag. Det var den, de der kristne fanatikere i USA støtter blindt Israel på grund af de her kristne fanatikere. Altså en tredjedel af USA. En tredjedel af USA, det er sådan nogle kristne genfødt fanatikere, bibeltro. Derfor støtter USA så meget, eller Israel så meget. Må du ikke lige det video lige her, så cola, tænk på, brusen lukker kl. 8, klokken halv 8 lige om lidt. Så vil lige stadig, der er mad. Du kan godt købe sådan to hummus med. Der har jeg købt fiskefilet, vi skal bare stege nogle ekstra kongeris. Så tror jeg ikke, om jeg skal afsted, tror jeg ikke, jeg skal. Lad os bare blive hjemme, så drop det. Der er mange dage tilbage i resten af måneden, så. Køb det der hummus i morgen, så. Nej, mit overskud er gået minus. Men der er to bud på nogle af mine fly. Det er over 100 fly, jeg putter på leasing. Så jeg har brugt 10 millioner. Jeg brugte 10 millioner på at afvikle og fyre flere tusind mennesker. Så jeg tror, det er den rigtige måde at gøre det på. Det er jo fejl, jeg har gjort. Og det er en fejl, jeg har gjort. Jeg har haft over 100 fly stående i min hangar uden piloter med kabiner på. Og der har jo været tilknyttet stewardesser og alt muligt. Så jeg glemte at fjerne kabinerne på. Nu er der så stået 150 fly med stewardesser, med 2.000 stewardesser og sådan noget. Der var andet end andet bare piloter på de der fly. Så det ender med ikke nok med at gå konkurs i Libanon. Så man altså prøver at trække nu, gå på, når nu min indkomst falder så meget, jamen så skal jeg også prøve at reducere mine udgifter. Så man kigger på accounten, nu kan jeg altså gået minus 700.000. Og det er altså mandag på tirsdag skal jeg betale 11 millioner, så går den altså minus 12 millioner eller sådan. Men det er fordi jeg måtte bruge næsten 10 millioner. Brugt 10 millioner på fyre personale. Der var på næsten 15 millioner, nu ned på 11 og kommer ned på 10,8 millioner. Så der er to bud på de der fly, jeg puttede til leje. Der er to der. En 200 bud, og det er de der Airbus. Det er dem, der er meget eftertragtet. De her Airbus 320-200 leje. Jeg købte også en mere. Jeg købte en mere, jeg vandt, som jeg puttede til leje straks. Det er den der. Jeg købte den der, så putter jeg den til leje straks. Sådan 23 år gammel, jeg ved det. Altså de her, de næsten nye, de her.
Så der er sådan nogle gamle nu. Så der er to bud, hvad det de tæller ned af halvanden dag, eller en dag og 12 timer, halvanden dag. Så halvanden dag før, så får jeg så 200.000 i depositum. Det er et andet, Avalon Trading, det er en anden, ikke? Sådan har 400 fly der. Den har 56 af de her til uleje. De er uleje alle sammen. Det er en del af, en kæmpe firma der. En af mine alliance der. Han har sådan et leasing. Han har 10.000 fly eller sådan noget. Global Airlines. Sådan har 2.700 fly i den her. Han har A rating her. Så det er jo sådan noget, flere hundrede millioner, og så er der alt muligt, de er også alt muligt andet, så er der tusindvis, der er 10.000 fly, eller sådan noget helt vildt på et år. Så er det altså ikke sjovt at spille samme sted som sådan en, ham her. Så det, han sidder jo nærmest døgnet rundt. Det er sådan en, særling, der sidder døgnet rundt. Og sidder og justerer på hans fly. Der er jo 10.000 flyplaner. Så det er jo helt vanvittigt. Men det er der sådan gør det. Det er sådan der spiller det spil. Så har han sådan et lille leasing-selskab. Under hans firma her. Så jeg kan også lave et flyselskab, der hedder Ganges Airways Leasing. Så må man jo godt, jeg vil gerne have pengene for min leasing, skal gå ind i mit hovedselskab. Det var det der ideen jo. Hvis jeg kunne lease fly ud, så går du ind og giver og dækker nogle af de her. Altså hvis man kunne lease 10 millioner ud. Hvis man kunne lease for 10 millioner ud, så dækker det alle ens lønninger. På den måde der, ens leasing går ind og dækker. Så må se, hvad der sker. Jeg har der penge. Jeg har penge til tirsdag og sådan noget. Så det er også lige meget. Det er jo bare et dumt spil. Så lad bare gå konkurser. Kan jeg bruge min tid på noget andet. Og spille det her 1000 timer nu og sådan noget. Man ved, man kan ikke spille det her, fordi det tiltrækker sådan nogle totalt supersærninger, autister og sådan nogle mærkelige elementer, så spiller det her. Som sidder og laver 10.000 vis af ruter. Man kan ikke spille det, fordi de kan ikke styre sig selv. Så det er sådan et der autispil. Så det er også lige meget, man kan ikke spille det, fordi det er lige meget, hvor man er henne på den server, så er der en mærkelig særling, der slår sig ned der også. Det er lige meget, hvor du vælger på serveren. Du vælger København og gerne lige flyve lidt til Bornholm og Billund. Der er 100 fly i forvejen. Så, men nu er jeg dropper det så. Dropper på top. Der er langt måned tilbage, så. Så, vi kan sætte det der ris over. Nu. Sætte ris over. Og så kan jeg lige, jeg kan lave morgen mad i skolen, så kan jeg lige sidde og uploade det her, mens